Hvad? Nej, nej. Nej. Ej. Ej. Ej, guys, guys, for sand. Op, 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 op. Ja, ja. Jeg er her. Ja. Stop taxien, eller vi skyder. Stop taxien, eller vi skyder. Stop taxien, eller vi skyder. Det er AKS. Stop den nu. Sidste advarsel. Vi sidder i bilen. Goddag alle sammen og velkommen til Vox Games. I dag, guys, der skal vi ind og spille som SWAT, eller AKS, som det hedder på dansk. Den danske aktionsstyrke, det er det, vi ind og spille som. Og der kommer til at være masser af action, masser af skydekampe og masser af civile, som bryder loven, som vi skal stoppe og sørge for, at de ikke bryder loven igen, fordi vi er ikke til at fuck med. Guys, glæder til den her video her, og så ses vi meget snart igen. Dolle har skudt på. Ja, det er det. Det er det, ja, sagde, der er to nede, man kan ikke se det før. Bare lad mig hoppe af her i vandet. Nej, bare kom over på øen. Okay. Bare rolig, jeg mistede ikke kliver eller noget som helst. Det er politiet, hælder dig op. Hop ud, hop ud, hop ud. Skyd ikke? Jeg skyd ham den ene, han løb ud, han på vej ud i vandet. Hælder den op, eller vi skyder? Hælder op, vi skyder, stop! Den sidste. Okay! Ja, han er død. Begge nede. Den ene nede i vandet, den ene nede heroppe. Han var på vej til at slå. Jeg har et spørgsmål. Politiet. Tjekker lige her, om der er flere. Du er død, du kan ikke snakke. Jeg har to. Jeg kan se dem igennem. Jeg laver noget. Ja. Wow, det virker sygt, det der. Der er fire sgu da. Jeg ser fire pletter. Jeg ser fem. Nej, det er en fugl. Jeg ser altså fire. Nej, det er to. Det er to, ja. Den ene løber op over bakken der. Ej, det er også Amigos. Hold helt stille. Ja, men de stikker sgu da af nu, gør de? De er langt væk derfra, de ved godt, vi er. Nej, det tror jeg ikke. Bare... Jo, de hører sgu da helikopteren. Sådan der, jeg ryger ned. Jeg slider nu. Ses! Hænderne op. Hold styr på det. Det er dernede. Jeg synes, jeg så nogen over på bjerget, by the way. Hænderne op. Jeg siger det ikke for sjovt. Hænderne op. Ej, det er tager med at tage hænderne op. Har du brug for hjælp? Jeg har en. Hvor er nummer 2 henne? Han kørte op på bjerget på musikken, jeg kan se ham deroppe. Hvem er det, der står på banken der? Der står han alene oppe på banken. Det er dem. Hvad er det? Han løber ned til os, han kommer ned til os. Tag ham. Kom, Bastian, kom. Han faldt om. Han døde. Stop, op med hænderne. Nej, lad være med det der. Øj, hvad fanden har jeg gang i, mand? Bastian. Hallo. Ja. Vi skal lige have hundepatrulje op. De har gemt stofferne der på sted. Goddag her. Ja, jeg fandt ham her. Har du konfiskeret hans våben? Har du taget hans våben? Nej, det har jeg ikke. Jeg nåede kun lige at komme i hånden. Stå lige stille. Du skal ikke bevæge dig. Hvad der sker? Jeg har ikke gjort noget. Du skal lige så stille. Det gik en dejlig tur. Vi tager lige din våben her. Vi kan se, du også har en stungun på dig. Det er også ulovligt ved våben. Og en flare. Jeg ved ikke, hvorfor du har en flare, men i hvert fald her, nu skal du høre, du bliver sigtet og anholdt for overtrædelse af våbenloven. Har du andet på dig, du ikke må have? Nej, jeg har ikke gjort det. Yes. Nul lidt af quest. Vi har endnu en anholdt heroppe, han har et våben på sig. Jeg skal ned og opføre mit våben. Yes, det er meget muligt, men du har et våben på dig, du bliver anholdt og sigtet for overtrædelse af våbenloven. Der er en taxi. Jeg tror i space på den, der sker en skid. Ja, der kører. Ja, jeg tror i space på den, der sker en skid. Ja, jeg tror, ja, det virker. Ja. Vi har ham. Han er færdig. Der er kamera på ham på endelig. Bare blevet med flyv, ja. Stop taxien, eller vi skyder. Det er AKS. Stop den nu. Sidste advarsel. Bliv siddende i bilen. Ud med jer. Jeg tager ræbet. Ud af bilen, op med hænderne. Oh my god. Det er så vildt ud. Maveplasker. Ud af bilen, op med hænderne nu. Op med hænderne, hvor vi ser den. Vi står den der. Du kører bare ind. Hvad har I gjort? Hold da i ro her. Hvad har I gjort? Jeg ved udmærket godt, hvad han har gjort. What? Han har trashet det, tror jeg. Hvad der sket?
Har du, her lige 2 sekunder, vi skal lige tjekke dig her. Yes. Du tjekker? Ja, det jeg kan sådan set. Prøv lige at stå stille her, prøv lige at stå stille her. Gå lige skridt tilbage, gå lige skridt tilbage. Kan du høre her, vi så hvad vi gjorde, vi har kamera i helikopteren, der har set dig stå nede ved dealeren dernede. Nede ved ham, som man sælger has til. Vi ved godt, vi har connection til byen, og vi ved godt, det er den eneste, man kan sælge til. Så det er sådan set, det kan godt, vi ikke finder noget på dig, men det er sådan set et bevis nok i forhold til, at vi ser dig stå nede ved ham. Det er sådan, at man får folk til at gøre. Jeg har ikke taget noget der. Du bliver sigtet og anholdt for, i forbindelse med at handle med euforiserende stoffer. Okay. Men ja, du kan lige så godt, du kan lige så godt bare indrømme det, altså. Der er ikke, vi har set dig følge op der. Det er sådan, at man får trykket gang. Så altså, det vil kun hjælpe din sag, hvis du indrømmer det. Du ved ikke, kan du erkende din sigtelse? Ja, okay. Det er rigtigt nok. Haha, easy. Okay. Det var ikke engang bevis nok. Jamen, det var godt nok. Jamen, ved du nu, vi skal lige, ja, vi tager lige tilbage til stationen, men du bliver selvfølgelig ikke anholdt for salg af forsørende stoffer, og du, hvis du bare lige følger med over til helikopteren herovre. Kidnapforsøg, det er lige noget for os. Let's go. Der er kidnapforsøg, let's go. Så er der i en marker. Ja, den er sat derinde, ikke? Nej, det er lige her. Ja. Ja, det er herinde. Ham der ligger her, han er blevet slået ned. Var ja, 3-4 mennesker. Blev han kidnappet, eller hvad? Hvad satan? Jeg havde i hvert fald våben på ham og sagde, at jeg skulle smutte. Uha. Ja. Har du nogen beskrivelser af, hvordan bilen så ud? Det var en på motorcykel. En motorcykel? Okay. Bort motorcykel med noget orange på. Den ligner okay. Den her. Okay. Den ligger her. Den ligger her. Ja, muligvis den er Akuma så, eller hvad? Mærket ja, Akuma. Ja. Det går, vi lige skal have helikopteren ud og spot efter det. Det var jo ja. Skal du gøre det, og så tager vi tager 2 biler. Her, er du okay? Det, jeg tænker, folks, jeg tænker, du skal have bare biler. Kan du ikke lige følge med mig hurtigt? Vi tager lige ind på stationen. Jeg kan jo ikke køre og styre det næste. Ja, men vi har lige også ham her, vi kan ikke bare løbe fra ham her, der ligesom har været udsat for det, vel? Nej, men du blev der også, jeg tog bare en bil. Ja, men vi kører ud. Ups, går du ud og leder efter nogle motorcykler? Ja, flyver op. Nej, jeg tager en bil, ups. Her, vi gør lige en lille indsats for at finde dem, der har gjort det der. Vi fik videre lægen og se en motorcykel. Hvad kørte de ellers i? Der er en sort. Hvad kørte de ellers i? Jeg troede, det var en gammel muskelbil. Der kører en motorcykel herude foran. Så kidnappede de også. Er det ham der hernede, der står dernede? Prøv lige at komme med her hurtigt. Kom med mig hurtigt. Ham her, er det ham? Er det en af dem? Du lige prøver at kigge, vi skal tage godt kigge på ham. Prøv lige at tage kigge på ham der. Okay. Men tøjet, hjelmen. De havde en motorcykelhjelm med sådan noget lysrød farve i. Lysrød farve i, okay. Og så den ene havde sådan en fly. Et fly med. Kan du beskrive deres tøj? Og så, ja, sådan en kæmpe outfit. Det ligner lidt i ham. Er det seriøst dernede? Hvor mange er der? 2 på en motorcykel og 3. Stikker de af, eller hvad? Nej. Lad os lige få tjekket ud. Lukas? Jamen der, han har det der lignende tøj af vores. Ved du, hvor jeg kan lave min egen virksomhed, han? Næh, men jeg ved, hvor du kan. Hvad er det så til? Åh, nu er lille Lima her. Jeg har fokus på motorcyklen. Oh, shit! Sig lige af motorcyklen, tak. Hey, stop, han er skyder! Hej. Jeg har øje på, at man kører mod... Jeg tager bilen. Bliv ved med at holde øje med ham, jeg tager bilen. Det ligner meget dem, der har... Lukas, der er en, jeg skød ham den ene der. Eller dem, der tog min ven. Du skød ham den ene der. Bare... Jeg mistede luften. Hvor er han? Har du ham, ikke? Tag hjelm på... Er motorcyklen nu, eller skyder? Er motorcyklen nu? Ej, for helvede, bil. Det er jo fail AP. Jeg har gunpoint på ham, man. Så stikker man jo ikke af. Ja, det kan meget vel være, at han stikker af fra mig igen, hvilket er pissirriterende, fordi det er anden gang, jeg har gunpoint på ham, så putte man jo ikke stikke af på den måde der. Men bare rolig, guys, der går ikke længe, hvor jeg lige tager en lille tur ind i garagen, og der finder jeg ham heldigvis, så han kan få sin straf, fordi det der, det pisser mig virkelig af. Hvor fanden kom du fra, politiet? Ja, jeg har ham i garagen, Jeg vidste, han var der. Ja, er okay, gutter. Her, nu skal du høre, du er anholdt og sigtet for at stikke af politiet. Samt vanvidskørsel og ikke følge politiets anvisning. Du ved, når lige nu her... Her, jeg skal lige fortælle dig, at
Du har ikke pligt til at udtale, men er, hvad du siger, kan og vil blive brugt mod den eventuelle retssag. Og du er selvfølgelig ret til en advokat, hvis du har sådan en. Åh, hvad laver du? Ah! Fuck. Ja, det var flot, hva'? Det døde jeg i det der. Ah, boys, jeg siger, om lige over. Shit da. What? Det er politiet her. Det der med politiet har været på højeste plan, det må jeg sige. Hvad skete der? Hvad skete der? Hvad skete? Shit! Hallo, de er ikke tilfredse sådan noget. Ej, det er de godt nok ikke. Hvad sker der? Hvad sker der? Ah! What? Der synes det er de ting. Oh, ho, ho, hvor er skete her? Hvad? Jeg så bare, der holdt dem. Oh, ho, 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 hvad? Var det uden hjelm? Du skal ikke til hjelm på, bare fordi vi er her. Du har kørt uden hjelm, det må du ikke. Hov, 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 hov. Ja, prøv lige at komme af den der krosser, der er kommet herover. Hvad skal der ske med mig? Nå, men nu skal du høre, at Bullard bliver sigtet og får overtrædelse af færdselovene, hvis du kører uden hjelm. Det er rigtigt, ja. Jeg skal nok, ja, det er min fejl. Det vil jeg gerne lade hende. Det er godt nok. Du får en, bøde på 1.000 for det. Folks check. Og så får du lov til at gå derfra hjem. Det er fint. Ja, det er fint. Jeg beklager rigtig meget, og nu husker jeg hjelm. Ja, men jeg ved ikke, hvordan vi skal tjekke stillenummer på en cross uden en nummerplade, vel? Jamen, det gør du da sgu da. Altså, har du aldrig haft en cross, at du var... Nå, ja. Nej, jeg ved det ikke. Hvordan gør vi det? Jeg står lige her, lige på forgaflen. Hvor? Nå, er der en der? Det har jeg sgu ikke set. Jeg har sgu aldrig haft en cross, mand. Ja, den er sgu da blank. Den er blank. Har du prøvet... Den ligner med, at den er ridset lidt i her. Har de ridset i stillenummer? Jeg har ikke ridset i stillenummer, nej. Du skal ikke ridset i stillenummer? Altså, jeg købte den faktisk i dag nede ved handleren der nede i Sandy Shores. Der fik jeg faktisk købt den. Hvad gav du for den? Jeg gav 10.000. Men du ved godt, den her Nick er tillet på vejen, ikke? Er den ikke? Hej, den har jo ikke nogen nummerplade på. Sådan snydt mig. Det her, det er kun offroad. Sådan fandme snydt mig. Helvede også. Nej, han er vel ikke snydt der. Du skal vel selv have styr på loven. Vi bliver sgu nødt til at konfiskere den også. Konfiskere den? Ja, den bliver sgu konfiskeret, du. Du kan ikke få lov til at køre videre. Men hvis du lige går over til en kollega her også, så får du lige en bøde for os at køre rundt på den. Det er ret nok. Og så det samme gælder jo... Ham der oppe. Ja, jeg tager ham. Kan du lige komme af den der engang? Det ville være rigtig nejligt. Ja. Har du også et kørekort, vi må se? Ja. Ej, det var dejligt. Så folk, skal jeg vise dig, hvad det er, jeg har lært dig, hvor... Ja, vis mig lige det. De skal lære noget tow truck op, by the way. Timothy Ross, yes, super. Jeg må sige, du holder dig godt, hvis du... Du skal ikke hoppe op på den igen. Jeg eftersætter ham på mine crosser her. Stikker han af? Ja, han er død. Jeg skød ham med sniperen. Nemt. Han er rigt! Lad være med at stikke af for en SWAT, for han har en sniper. Du bliver sigtet anholdt for ikke følge politiets anvisning. For at modsætte dig anholdelse, stikke af for politiet. Og for at køre på den her ulovlige crosser her på vejene. Jeg skal lige høre en gang her. Har du forstået hvorfor... Har du forstået, hvorfor man ikke stikker af for SWAT-team nu? Bare lige hurtigt spørgsmål. Man må ikke køre for hurtigt, ja. Man laver noget lidt lime. Så hvorfor er det, man ikke gør det? Hvad er det så, der sker, hvis man gør det? Jeg vil bare lige gerne have det her til min radio her. Hvad sker der, hvis man gør det? Bliver man skudt. Så bliver man nemlig skudt. Og hvad bliver man skudt af? Med info til alle. Det kunne godt være, at vi skulle køre noget mere patrulje. Lige præcis. Så man stikker ikke af for AQS og SWAT-team, vel, når det er, de beder en om at lade være med at stikke af. Skal vi gøre det af med dem, eller hvad? Skal vi ikke bare gøre det af med dem? Lad os gøre det. Kom. Lad os gøre det, ja. Vi kan sgu ikke have det til at være der. Brian, be careful. Brian, vi skal lige have fjernet noget. Ja, du kan lige give en hånd, Brian. Hvad laver vores politibil derovre? Hvad laver han deroppe? Vores politimand? Hvad laver han? Har han ikke lige... Hvad laver han? Har han ikke lige sat en fange med? Og han har nok fået koldt af mig. Nå, jamen, så fuck lad os det. Klar, ja. 2, 1, nu. Vi har en mand med refill, der stikker en rød bil. Helikopter, fuck. Kører han ud af... Han kører ud af indkørselen, ja. Ja, jeg er klar.
Fedt, kommer nice. Kommer flyvende ind i channel. Og nu lidt lige med melder så meget. Slut. Jeg tænker, vi... Oh, wow. Hvad har vi øje på? Hvad er fuck, det så fedt ud, mand. Det var bare ikke færdigt. Okay, han skulle hvorfor gik du hen til? Rip dig. Altså lige out of character hovedet. Den var altså sprunget. Nej, den var ikke. Den var i gang med at springe. Den brændte. Nej, den brændte. Den var sådan god. Så kører vi SWAT team. Let's go SWAT team. Hør, de har våben! Det er politiet. Sygt lavet! Jeg er død, det skal du ikke tænke på. Ah, fuck. Nok det bedste våben, vi har haft længe, det der. Og igen, hvorfor stikker man ikke af for SWAT team? Fordi så tager de bare en brandbil frem og skyder det ned med vandkanonen. Og det er ikke sjovt. Efter en aktion her, så kommer der tre gutter ind, og de giver os nogle informationer omkring, hvordan vi kan få fat på mafiaen. Mafiaen, de styrer rigtig meget i byen og er et stort problem, og derfor bliver vi nødt til at lave en aktion med dem, så vi kan få fat i dem. Vi aftaler, at vi prøver at sætte en fælde op med dem, og lad os lige prøve at se, hvordan den fælde kommer til at gå. Vi kører en AKS. Kan jeg få spærret indgangen af? Nu er totalt kun én person i bilen. Og det er en mand med... Som Charlie, jeg spærrer en anden indgang af. Eller en jakke. 02 Charlie, vi ved, er der kommer en sultan op også, skifter. 02 Charlie, jeg spærrer en indgang af. Bagindgang er spadet af, 02 Charlie. Han står og snakker med ham uden trøje på. Skal vi sætte blink på til afspring? Negativ. 04 X-ray her, der er ingen kom ind eller ud af garagen. Skifter. 02 Charlie her, exit ser ud til at være clear. Skifter. Jeg mener han har blå hår eller grøn hår. Skifter. Den der blå bil er kørt op, hold den der. Pænderne op! Pænderne op! En anden en i en regnbue. Pænderne op! Jeg sagde ikke sgu op. Det viser sig så, at mafiaen har regnet vores plan ud, og vi får fat på det forkerte. Så, men guys, der går ikke ret længe, før vi får spot på den bil, de kører i. Ud fra forskellige informationer, både fra helikopteren og efterforskningen her, har faktisk været i gang. Før vi finder den her bil, har den faktisk seriøst været i gang sådan i en time eller sådan noget. Vi har virkelig arbejdet hårdt på at få fat på den her. Men endelig så lykkedes det os at finde den bil her. Så se med her, hvordan det hele kommer til at gå, guys. Hvorhen? Hvorhen? Hvad sker der? PD. Der får jeg stop! Skud! Det er en sølvfirehjulstrækker, der kører mod motorvejen nordgående. Det er ikke den der, den har kørt på motoren, tror jeg. Hjælp foran os, foran os! De er nede. Rolig. De er nede. Ja. Skal du være sikker på, at de er døde, faldet ud? Hvad var det jagt? Det er lang tid. Det var alt, hvad jeg havde til jer for denne gang, folken. Tusind mange gange tak, fordi I så med. Hvis I er klar på at se mere 5M, multiplayer, roleplay, dansk politi, så smid videoen her et kæmpestort like. Men husk også at smide videoen et kæmpestort like, hvis du godt kunne lide videoen. Og ellers er der ikke så meget at sige, at hvis du er ny, så er mange gange velkommen til min kanal. Så er du meget velkommen til at smide et subscribe for at optage på kommende videoer. Sidst du alle sammen, det var Fox Games her. Hej, man.